Her er Emma, og her er Miss. De sidder i deres kolonihavehus, og solen skinner. Emma og Miss tænker over, hvad det egentlig vil sige at være dansk. Emma er selv dansk, og det er hendes mor og far også. Men Emmas ven Kim, han er fra Norge, men han er født i Danmark. Hun tænker på, om Kim så også er dansker, når han har boet hele sit liv i Danmark. Emma tænker over nogle danske værdier. Hun kommer frem til værdier som undervisningspligt, sikkerhed, netto, ytringsfrihed, danske film, jul, lagkage, kaffe, miljøbevidsthed og ikke mindst det danske sprog. Emma hørte i nyhederne i går, at danskheden er truet på alle fronter. Emma forstår ikke helt, hvad der menes, men hun synes, det lyder farligt. Emma tænker over, om danskheden virkelig er så truet, som der er nogen, der påstår. Og hvis danskheden den er truet, hvem er det så, der truer den? Er det amerikanerne med al deres indflydelse på os i den vestlige verden? Eller er det immigranter og islamister, der forvrænger synet på, hvad en rigtig dansker er? Emma synes, det at være dansk er en følelse. Emmas mor synes, det at være dansk er at have dansk statsborgerskab. Emmas far synes, det at være dansk er, når begge ens forældre er født og opvokset i Danmark. Mens Kim er enig med Emma i, at det at være dansk er en meget individuel følelse.